Og så har vi endnu en parodist. Det har vi jo kørt i alle disse hoplærer. Og det er en skuespiller, der i hele sit lange revy- og varietéliv har specialiseret sig om de store gamle entertainere, vi har haft herhjemme. Og nu er det unge menneske selv gået hen og blevet 65 år. Peter Gitter! Østen for måne og vesten for sol, der fandt Max Hansen et rike. Selvom man søger fra pol til pol, finder man aldrig dets lige. Og hvem er den styrende der, spørger man. Og svaret er her, det er den store, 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 store kærlighed. Ja, og om den, der vidste Lulu Ziegler, god besked. Jeg havde altså tænkt mig at synge en lille sang for dem. Jo, fordi jeg ville jo gerne glæde dem. Og den sang, jeg ville synge, det var en lille australsk ting. Den er vanvittig sød. Den er ikke noget med kænguru og gøre sådan noget. Men den er meget sød. Men tænk, så var der nogle franskmænd, der tog den. Og så skrev de en fransk tekst på den. Og ærligt talt, jeg synes, den blev lidt for fransk, så det vil jeg slet ikke. Så jeg er lidt ked af at sige det, men de må nøjes med en enkelt strofe af min kendingsmelodi. Himlen er blå, havet er grønt, luk vinduet op, og brisen. Jeg synes, det er vanvittigt sødt af dem at klare af det, fordi den, der egentlig burde have dette vanvittigt søde bifald, det er nemlig tekstforfatteren, og det var Helge Kjærul Schmidt. Ny omklædning. Ja, den husker jeg godt. Jo, den kan jeg godt huske. Det var i 1949. Vi havde min spøg, at den lukkede vinduet op for Brisen. For der skete jo det, at Carl Brisson kom hjem og skulle til Rebelfest. Så vi lavede den om til at lukke vinduet op for Brisson. Det synes vi var morsomt. Dengang. Jamen det gjorde vi. Men for øvrigt, Carl Brisson, han var meget, meget berømt. Jeg kom fra USA på en strålende dag for at indta min elskede by, København. Selvom folk stod i flok, fik jeg nærmest et chok, da jeg så Ludvig Brandstrup var blevet et navn. Der er så meget man ikke må være god ved andre, især de små, så vil i verden det godt tage gå. Det kunne holde godt fælles sanger og så forstå. For der er en duft af jer.